Her i firmaet tager vi stadig på arbejde, selvom vi er syge, og nu skal vi passe på med at kalde det arbejde, fordi det er jo faktisk noget, vi godt kan lide at lave det her. Så lad os kalde det en hobby. Hvordan har du det, Kasper? Jeg har 39,9 feber, mand. Jeg sveder som svin. Men jeg har taget nogle piller, som ser i går, og så bilerne er helt up to date, fordi vi har haft så travlt, så der skal skiftes tændrør på begge Volvo, og det skal meget piller gøre i morgen. Det er hvad der sker, når man kører på motorcykel i 4 dage i t-shirt klokken 9 om aftenen. Jeg siger det bare. Det bliver man lidt kold af. Ja, vi tager 264'erne i dag, og så tager vi min Jetta med os, og så kører vi op og ser, hvad der sker. Det burde være godt vejr. Jamen, det er jo. Det er jo. Se sådan lidt. Så som sagt, vi tager 264'erne i dag. Der. Og Jettaen der. Og jeg kan jo kalde mig præmiesvinet, fordi at, jeg vandt jo rent faktisk en præmie for People's Choice. Måske lidt unfair, fordi jeg lavede en konceptbil, klædt ud som noget zombie-slagter fra Resident Evil. Og så stod der ellers bare biler til 5.700.000 dernede, som ikke vandt noget. Det er jo, hvad det er. Så vi ses ved Koldstrup. Hej! Det bliver nævnt, at i dag der bliver det uden Træsborg. Han er hjemme med familien og skal passe og pleje den. Det har fandme også været en lang sæson med masser af træf hver weekend stort set. Vi er gået lidt ned på vores merch. Der er ikke så mange, der køber det, men vi reklamerer faktisk heller ikke rigtigt for det, så det er sgu nok vores egen skyld. Men som sagt, så har vi altid klistermærker, caps, t-shirts, sådan nogle ting her. Man kan bestille hoodies og shorts, hvis man vil. Det skal betales på forhånd, og så bestiller vi dem, så går der cirka 14 dage, så har du dem. Og det er simpelthen fordi, vi laver dem på bestilling. Vi har ikke overskud til at have et stort varelager liggende af ting, så t-shirts, caps og klistermærker har vi altid. Nøgleringe og sådan nogle ting her. Men alt ud over det, der skal I skulle lige slå os op på mail eller skrive til os, eller hvor I nu finder os inde, og så går der altså 10-14 dage før den er der. Skriv til os, det er på 365batmo@gmail.com. Så finder vi sgu ud af det. Der skal ellers ske, vi har noget YouTube-rally snart, og vi skal ned og filme, og der tager Træsborg til Hilmers Audio. Der er noget lydtræf dernede. Jeg skal have pudset og poleret min, og skal have lavet noget mere i bagagerummet. Da vi var til Carfest, der var der en, der havde en rigtig god idé dernede. Det var faktisk Søren, som afholder Carfest. Han siger, at det kunne være fedt med en PlayStation i bagagerummet. Og det tror jeg faktisk, han er ret i. Så jeg har købt PlayStation og skærm og controller og hele lortet og nogle højttalere til at montere dem. Så jeg skal lige have sat gang i det. Så det glæder mig helt vildt til at komme til at lave. Og om det er noget, der bliver lavet inden sæsonen er helt slut, det ved jeg ikke. Men vi kører til Koldstrup. Kasper ligger deroppe foran i 264'eren. Der er styr på det heroppe. Der er parkeringsanvisninger og det hele. Der er altid styr på det oppe ved Koldstrup. Det er et besøg værd. Hvis I bor i nærområdet eller langt fra, det er sådan set lige meget. Bare kig forbi. Kig forbi. Mega fed træf det derovre. Fint med sig. Hvor vil helst? God høj her, bæver. Og høj. Sweaty balls. Så fik vi fandme sat camp op, og Stensbjerg er her. Hele familien nærmest. Men vi fik sat leje op her. Og Kasper har fået det en lille smule bedre, tror jeg. Skål da ham der, Jenner! Okay. Så vi holder her i dag. Og senere så skal vi ud og se, om vi kan finde noget mad, fordi at, vi er faktisk ved at være sultne. Og så skal vi se, om der kommer nogle fede konkurrencer, og så skal vi se, om der kommer nogle fede mennesker, og det tror jeg, der gør, Og så senere, så tror jeg, vi optager noget af det også. Vi skal muligvis ind og have rullet Volvoen. Det kunne faktisk være lidt sjovt. Er det ikke også rigtigt, Kasper? Vi skal filme, at du skal rulle Volvoen den dag, så vi kan se, hvor få heste den i virkeligheden har. Jeg tror, den har 280. Rulle den i dag, desværre. Fordi at den bliver så gnisten ud på tændrørene, fordi de skal have nye tændrør.
Klokken blev 12:15, og Kasper han har lige vågnet op. Yes, jeg har fået lidt bedre faktisk. Det er så, at pillerne virker. Nu hvor han er mad, så er der nogle flere piller, så går jeg for det endnu bedre, og så kører vi. Så tror jeg sgu, der har været en bil ind at rulle. Var den vild? Thomas, fly by man. Hallo. Hej, Michael. Kender du mig, godt at se dig, Lige måde. De er fede nok, de nye banner der. Garagebander, de er ikke lavet til at være ude. Vi går sgu en lille tur og kigger, og så går vi ind og kigger på nogle rullinger bagefter. Super. Og nogle fede Japspæk-fælge. Japan Racing hedder de. Super fed bil. 3.0 i turbo, og så står der 2,5 foran. Nu bliver jeg forvirret. Er det en 2.5 eller en 3.0? Det må da være en 3.0. Det er en Joss Heller. Det er 2,5. Der står 3.0 bagpå. Det er for en afhjælp. Det er sådan der en Supra skal se ud, ikke? Ikke alt det der nye Fiat der. Den er fed, den der. Nu følger jeg ikke selv BF Lifestyle, men kunne det være en af hans gamle biler, der er blevet solgt? Det kunne man formode. Så havde jeg da i den grad pillet de klistermærker af. Fede kasser faktisk. Sødt de holder hernede bagved, men det er åbenbart der er plads. Og super fede vogne. Og endnu en Miata. Og rigtig fed farve. Det er nogle solide kasser, der er her i dag. Så er der lige en hel BMW-familie her. Den er Skoda Octavia VRS. Nu ser man ikke så mange af. Super fin. Og Kaspers drømme Mercedes her, som han må være at købe en gang. De er altså også pisse fede. Jenners fucking fede Audi A3. Den er så fed, den bil. Hvis I ikke har set vores seriebilsafsnit med den nu, så gå ind og kig. Den er for vild, og siden der har han fået Audi TT-kabine i, kæmpe hækspoiler, nogle gælder i hjelmen og noget. Det er bare en gennemført bil overalt altså. Den er for vild. Den er bare for vild. Der er ikke andet at sige. Og Koldstrup Tunings BMW. Der er den sådan nogle stænger, der kører ud, som kan komme op, så man kan lave hjulskift hurtigere. Det er faktisk en fed ting. Men noget, der er rigtig fedt, så er det en gammel Golf med kæmpe whitebody på, højst sandsynligt op fabrik. Der var i hvert fald nogle af dem, der var solgt med det her kit her. Super fin farve. Skifter mellem grå og guld. It's frightening. I know that it's something. Tell you one thing. One day I'll be stunting. Slamming doors, spending coins like it's nothing. Håber I kan høre det her trods musikken, der kører i baggrunden, og den musik, den skal vi nok lige have fjernet, for ellers så får vi nok ikke så meget af det her afsnit, men prøv lige at se Biltubens fede Daihatsu, den har fået nye fælge på.
Og ved siden af har vi Dragon Racing med deres Skyline 350 GT, og den har fået en voldfed lak på louveren på bagruden. Prøv lige at se detaljerne her. Men først Biltubens Daihatsu. Who got that for ya? No, that's me, that's me. I got smoke, I got Henny, I got drink. Down, I could see it in your face. Don't need to tell me what you think. Og det er altså en GT'er. Dem ser man ikke så mange af de der. Jeg har ikke set nogen i Danmark før, men jeg har heller ikke lagt mærke til dem, vil jeg sige, før jeg så hans. Men jeg har sgu ikke se andre. Den er super, super fed. Prøv lige at se farven på den her Louvre på Dragon Racing. Det er Carinas. Prøv lige at se en gang. Du må hellere lukke inden Allan han kommer og filmer nede i et beskidte motorrum. Fuck motorrummet, mand. Se lakken. Det er for sindssygt. Fed farve, hun har fået blandet der. Det er sort med en masse af rød pearls i, og så er der masser af klarlak udenpå. Jeg tror, det er 6 lag eller sådan noget. Det ser helt sindssygt ud. Jeg ved ikke, om jeg har nævnt det tidligere, men jeg filmer lidt i dag. Det er mig, I må kigge på. Kasper er syg, han har det sgu ikke så godt. Han er både svimmel og ondt i kroppen, og er gammel og svag, og skal tisse og bange, og han fryser også lidt. Men det er sådan, det er. Så må jeg tage over. Sgu sjov koncept. Den er også fed, den her GT'er her. GT, det plejer som regel at betyde noget TSI. Et eller andet 1.4 eller 1.6 TSI. Super fin bil også. Rigtig fed farve. Hold kæft, der er faktisk mange her i dag. Det kunne være, at vi lige skulle se den fra luften af. Det kunne sgu da godt lide en Peter Stens. Det er Peter Stens 760'er. Ham må vi lige finde. Jeg vidste ikke, han var asshole. Han har ikke sagt, at han var kommet. Hvad sker der for det, mand? Jeg elsker deres udluftning på motoren bag i, det ser pissefedt ud. Den her, den er forholdsvis standard. Der er ikke monteret noget som helst skørtsæt på eller noget endnu. Eller de her lufttragte tilbage på, som der var på rallyudgaven. Men den er eddermame fed, mand. Prøv at se ham der. Ham kender vi. Dem der. Usuals fucktards. Så skal vi skulle lige ind og se en Lotus på rullebåndet. Se om den hyler og kan noget. Den skulle være vild. Den lyder godt. Lotus Evora GT 410 centerudstødning, og den er meget hissig. Hold kæft, den lød godt, mand. Forsigtigt fået 360 heste. Nå, den har det lidt varmt. Problemet er sådan en her, den vil rigtig gerne have noget køling om bagpå en af luftindtagene, og det kan vi ikke, når vi har blæseren foran. Så den laver ikke lige det, den burde lave. Det var tæt på, jeg sagde 360. 324,6 og 410 Nm. Men som man siger, den lukker selv ned, fordi den ikke får køling nok inde på siden i kølekanalerne, fordi at deres blæser står foran her nu, så den skal faktisk have luft ind på siderne af, så den har nok været tættere på de 380 måske, hvis den havde haft ordentlige vilkår for rulning. Men den var fed, den lød eddermame godt. Det var faktisk sådan, så man kunne mærke det i brystet.
Og rullerne, dem kunne du også mærke i jorden. Den var fin. Det må jeg sige at være dagens absolut fedeste rulning. Vi har ikke filmet så meget af det i dag, fordi der var rigtig mange mennesker. Så det var fedt. Hvad siger du? Får I ikke megafoner? Ikke i dag. Vi havde ellers en med til at interviewe, men Kasper han har det ikke så godt. Og han føler sig lidt sløj, så derfor så vil vi ikke rende og interviewe folk. Og til den her Datsun, der er kommet herovre. Hold kæft, for en fed mand. Den kan skam køre. Fedeste Toyota i verden. Fed. Toyota Cressida. Cressida. Fed vogn. Godkendt. Ja tak. Savlemaskine. Ja, han er god til det. Det er godt med arbejdsbukser. Ja. Jo, to helt. Jeg finder ham Kasper der. Og sige tak for i dag, tror jeg. Hvad siger du? Har det været fedt? Ja, Hvad var bedst? det ved jeg ikke. Var det den bil, der lige var derinde og larme helt vildt? Ja. Racerbilen? Den var også fed. Til at give den her gamle BMW. Hold kæft, hvor er den fed, mand. They say sugar is naughty, and I'm super sweet. I'm super sweet. I'll take you to the party, yeah. Det er eddermame godkendt. Du svimmel, den er fed, mand. Så kan vi jo lige benytte lejligheden til lige at knipse nogle billeder af den, og så tror jeg, jeg vil sige tak for i dag, og nu har jeg fundet Kasper. Jeg har været væk et stykke tid. Fik du sovet? Jeg har været helt væk. Så hænger I på mig. Det var vist alt for denne gang. Og tak til Koldstrup for et fedt træf i solskinsvejr. Og det er det, jeg kan svinge op til. Det skal vi lige også sige følge. Og vi siger tak. Du er så dum, mand. Koldstrup Tuning. Det er fedt, hvis du er til mænd. Vi ses. Så kom vi tilbage til Herlof Makle, a.k.a. Verdens Centrum. Vi sidder på Bella Pizzeria. Allan er her. Jeg har bestilt en pizza. Allan har bestilt en pizza. Nu skal vi sidde her og slappe lidt af. Det var et fedt træf i Koldstrup. Og det er altså super hyggeligt. Husk, valgfri pizza hos Bella. Det er noget, der spiller. Den er fin. Vi ses, hej! Så er det ud at køre. Smæk røven i sædet. Jo, hop ombord, så er vi flyvende som en kondor. Old school roadtrip på det digitale kontor. Bad på 365 giver den gas for en Harley, der brummer. Det er et kørende palads. Drenge røgboksen krop 42 plus. Batman, han er chefen. Det her er hans hus. En garage med stil. Med humor og med biler. Vi chiller på YouTube. På vejen stabiler. Flash og tattoos. Og hestekræfter dagligt. Med røven i sædet, hvis du vil se noget farverigt. Ude i landevejen, så godt kørende man kan blive. Det er Batman på kanalen. Jo, det her er hans liv.